Rønne Jagtbutikken. Derfor ingen driver trykjagter i perioden, mens der er brunst. At der er arealkrav for nedlæggelsen af flere hjorte. Og der er afstandskrav for det udbragte foder. Så der også er tilskyndelse til et samarbejde over ejendomsgæld. Der er således ret stor overensstemmelse med udgangspunktet fra 2004, da de regionale hjorte blev nedsat.